Hver mandag indtager Linda P. dit tv med sit helt eget show. Du hørte rigtigt. Og det er meget muligt, at tingene tager en meget, meget drastisk drejning. Jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg skal få det sagt. Anders, jeg bliver nødt til at fyre dig. Det tror jeg, du kommer til at fortryde. Problemet er, at mit barnebarn er endt i fjernsynet. Det bliver lidt ligesom seksuel undervisning. Bare hvor underviseren ikke rager på en imens. Det er som om Linda ikke helt forstår alvoren. Det ville sgu da have været bedre, hvis hun var ind på spidsen af en rødglydende strikpind. Så har vi sat niveauet, kan du mærke det? Fuck noget solo crap, vil du da knæppe min mor? Nævn et af de to køn. Men... det er rigtigt! Undskyld mig, bliver det her optaget? Det er alt for store Linda P. Show. Hver mandag 20.45.